de går efter hinanden. Er det en hin eller en han? Det er en han. Hvorfor ikke nogen hinder? Hvis nu... Hvordan kan I vide? Den er jo lige der. Jo. Kan jeg ikke gå til mor? Det går også fint. Ja, så var den lille ged henne. Prøv at stikke en hånd ned til. Så stop den vist. Autorekord. Det kan jeg ikke finde ud af, Lasse. Nu tror jeg, den holdt op. Nå, undskyld. Ja, det er den 24 mm, der kan gøre det. Det er også det. Det er utroligt. Mm. For jeg tænkte, hvem har taget alle de billeder af dig? For det er ikke så mange, jeg får taget, når du er med. Nej. Så det gør jeg selv. Det er rigtigt, at du har 24 mm. Det er jo det, du ikke havde på Olympusen, Lasse. Ja, var han sød. Var han sød. Og den har sådan noget gummifødder på endnu, Lasse. Ja, kan du mærke det? Ja, det har gummifødder på. Altså, der er det sød. Hvor er den på? Han er sød, Lasse. Massiv. Hva? Var han sød? Ja. Hvor er den henne, Siffer? Siffer gerne have et år, men hun... Pas på Bob her. Nu. Nej, ja, nu kommer moren, så. Det var ikke sjovt længere.